igen, så bliver jeg faktisk forsigtig optimist af at høre ministeren tale om det her. Og jeg ved godt, at ministeren har besøgt mange af de centrale mennesker, der kæmper i den sociale modstandsbevægelse, og jeg ved også, at ministeren har fået ros for det vidt og bredt. Og det er rigtig, rigtig fint, at ministeren stikker fingrene ud i virkeligheden. Og jeg kan også godt lide at høre de fremtidige planer og måden, man har tænkt sig at gribe det an på med hensyn til at justere den førtidspensions- og fleksjobreform. Men jeg vil egentlig godt hele tættere på dagens emne, fordi jeg synes, det handler om, at der er borgere, der stadigvæk dødssyge, er nødt til at være i jobprøvning, og jeg tror godt, at vi kan afskærme dem fra det, indtil vi får en varig løsning. Altså for eksempel har ministeren i sin redegørelse til beskæftigelsesudvalget oplyst, at der fra 2013 til 2019 var 334 borgere, der er afgået ved døden under, eller senest 5 uger efter afsluttet ressourceforløb. Og de borgere har i gennemsnit været på ressourceforløb i halvandet år. Og de er som sagt døde på ressourceforløb eller kort efter. Altså det tyder på, at hundredvis af borgere i hvert fald har været så dødssyge, at ressourceforløb med medfølgende jobprøvninger har været en fuldstændig absurd og potentielt skadelig indsats for dem i hvert fald. Og spørgsmålet her er, mener ministeren, at visitering til ressourceforløb fungerer, som den skal, når så mange mennesker dør på eller kort tid efter reformen? Og kunne man forestille sig, at det er værd at se på, om vi indtil den her reform er gået kritisk igennem, kunne lave en ordning, som sikrer, at danskerne kan slippe for den ordning, hvis de er dødeligt syge, og indsatsen potentielt kan være fejl for deres helbred? Det er mit første spørgsmål. Mit andet er, i sit svar på alternativ spørgsmål nummer 83, skriver ministeren, at der fra 1. oktober 2016 til og med 30. april 2019 var 1260 aktivitetsparate danskere, som afgift ved døden senest 5 uger efter, de havde afsluttet deres kontanthjælpsforløb. Blandt de her over 1200 mennesker, er der, så vidt jeg kan se, 220, der har været berørt af kontanthjælpsloftet eller 225-timersreglen. Det vil faktisk sige, at aktivitetsparate danskere, som er aktivitetsparate, det vil sige, at de ikke kan komme i arbejde, bliver sat ned i hjælp for at skabe et incitament til, at de skal søge job, mens de er terminalt syge. Kan det virkelig passe? Altså, kan vi ikke prøve at afskærme dem fra det, indtil ministeren får nedsat den kommission og finder en løsning på det også? Tak for det. Så er det Bent Bøgsted fra Dansk Folkeparti. Værsgo. Ja, tak til ministeren for besvarelsen af samrådsspørgsmålet. Det er altid interessant at dykke ned i de tal, der kommer frem, når det bliver stillet spørgsmål. Og det er nogle gode spørgsmål, som hr. Torsten Gejl har stillet ministeren. Men det drejer sig om, som jeg ser det, det er selvfølgelig også, vi selvfølgelig husker på, at nogle tal er fra 13 er, og så frem til 19. Men der er jo sket en hel del siden, og blandt andet så savner jeg lidt om redegørelse for de terminale. Og det er igen det, som ministeren sagde, hvad ydelse kommer de fra? Fordi hvis de kommer fra dagpenge, så får de ubegrænset dagpengeret. Det er den forlængelsesmulighed 8, som er indført. Hvis man er terminal syg i kræft, så ryger man ikke ud af dagpenge, så kan man fortsætte på dagpenge, hvis man er syg der. Men det er jo ikke alle, der kommer fra dagpenge. Det er også andre ydelser, de kommer fra, når de er syge. Og jeg er enig med ministeren, hvis man er terminalt syg, så skal man jo ikke slæbes igennem. Men hvad vil ministeren gøre for at sikre, at kommunerne de overholder loven så? Fordi ministeren slår klart fast, at de selvfølgelig ikke skal i aktivering eller i ressourceforløb, hvis man er terminalt syg. Det ligger også fast, at hvis man er syg og på kontanthjælp, så må man ikke udsættes for noget, der forværrer sygdommen. Det står også direkte i loven. Det skal kommunerne også holde. Man må ikke sætte nogen i en afklaring, i en aktivering, der kan forværre den sygdom, man har. Det står klokkeklart i lovgivningen. Så det er jo også et spørgsmål om, hvordan sikrer vi, at kommunerne de overholder den lovgivning. Vi har jo også set i forbindelse med flere skal med, hvor vi har vendt bunken, at der var rigtig mange, der gik og var syge, der så endte med, at de fik en hurtig afklaring til en førtidspension. Det er sket inden for de sidste år her. Men det er jo ingen garanti for, at alle kommuner, de så også overholder loven, og at de giver dem en hurtig afklaring alle sammen. Så spørgsmålet er, hvad vil ministeren gøre for at sikre, at kommunerne de så overholder loven, som ministeren siger, de skal? Det siger vi alle sammen. At de så også vender tilbage og siger, vi træder ikke ved siden af, vi har overholdt selvfølgelig den lovgivning. Vi sørger selvfølgelig for, at dem, der er syge, de ikke bliver slæbt igennem ressourceforløb og aktivering.
men at de får den korrekte behandling. Tak. Tak for det. Så er det Victoria Velasquez fra Enhedslisten. Værsgo. Tak for det. Tak til Torsten Geil fra Alternativet til at indkalde til dagens samråd, og tak til ministeren for besvarelserne af spørgsmålene indtil videre. Jeg hæfter mig ved nogle af de forskellige ting, der bliver sagt, og som flere også har løftet i forhold til, at man som syg og som terminalt syg ikke skal fastholdes i kontanthjælp eller på ressourceforløb. Men hvordan ved man, om en med aggressiv brystkræft eksempelvis, om vedkommende er så syg, at vedkommende bør få en førtidspension, eller om der måske er denne her lille mulighed for, at der kan udvikles en arbejdsevne. Nu ser jeg vedkommende, og vi kigger på nogle tal, men det her er jo et ret konkret eksempel. Hun hedder Charlotte Holm, og hun er tidligere næstehjælper og døde her i september måned og fik ikke lov til at få en førtidspension. På samme måde ser vi, at lægeerklæringer bliver underkendt, til trods for, at vi ved, at det faktisk vil komme til at gøre sagen endnu værre. Derfor synes jeg spørgsmålet om, hvad vil vi gøre for at sikre, at kommunerne lever op til det, og så frem, at det ikke sker, hvad vil man så gøre for at ændre loven, så det kommer til at ske? Ivalo, hun er også en af de personer, som er bag de her tal. Til trods for, at kommunen vidste, at hun var meget syg, at hun havde svær angst og depression og selvmordstanker, så valgte kommunen alligevel at sanktionere hende. Hun kontaktede sin kæreste og bad om at blive indlagt på psykiatrisk afdeling, og kæresten blev efterfølgende ringet op, fordi hun havde hængt sig på sit værelse på afdelingen. Vi ved, at sanktioner har konsekvenser. Den beskæftigelsespolitik, der bliver ført, har konsekvenser for hjemløshed, for menneskers mistrivsel og det, der er værre. Vi har Deloittes rapport for, at det ikke engang er med til at hjælpe mennesker i beskæftigelse. Og derfor synes jeg bare, i lyset af alvoren til det her samråd, så forstår jeg ikke, at vi i samme uge skal se, at der fra regeringens side af fra aftalen fra 2018, at vi nu skal have yderligere skærpede sanktioner. At partshøring og at afgørelsen skal være på samme tid, for det er jo netop nogle af de her problemstillinger, hvor at man ellers ved en partshøring ville kunne sige, prøv at høre, vedkommende er syg, der er de her problemer, som man jo lukker for, og at ægtefællen kan risikere at blive sanktioneret. Jeg forstår bare ikke, hvis det her virkelig er det, man mener, hvorfor det er, at man ikke reagerer hurtigere, reagerer hårdere i forhold til kommunerne, og hvorfor man så med den anden hånd vil lave sanktioner og andre ting, som vi ved har nogle af de her konsekvenser. Tak for det. Så får beskæftigelsesministeren ordet til at besvare spørgsmålene. Værsgo. Mange tak for både spørgsmål og kommentarer til de tre spørgere. Jeg starter med Torsten Geil, der på den ene side, og det glæder jeg mig over og tager med videre, udtrykker en, jeg tror Torsten Geil selv formulerede det som en forsigtig optimisme i forhold til arbejdet her. Det er jeg jo på regeringens vegne naturligvis glad for, altså, fordi det har været meget vigtigt for mig at gribe det her an med den alvor, som jeg også synes, at samrådet her er udtryk for, og med meget stor respekt for alle de borgere, der enten er i systemet, eller har været i systemet, eller kommet i klemme i systemet. Og derfor er det også været vigtigt for mig at bruge tid på at komme ud og møde mange af de borgere, møde mange af aktørerne osv., frem for bare med det samme at indkalde til politiske forhandlinger.